Shababs, vi sidder i Chicago Arterbar. Jeg har Philip med, og jeg er så glad for det, Shababs. Jeg håber, I finder det her afsnit rigtig, rigtig spændende. Husk at like. Philip med. Hvad mener du? Hvad gjorde du egentlig med alle dine præmiepenge, da du vandt? Skal man indberette til skat? Det var sindssygt lattigt. Jeg sværger, vi kommer til at se en flus, mand. Nu skal jeg lige prøve. Og lad være med at sige tisse, mand. Ja. Jamen lad være med det. Så skulle vi sove sammen i samme seng. Så snitter jeg hende lige sådan der på låret på sådan en halv balle, halv lår der, ikke? Slap dig af, vi har lidt begge fint. Jeg tror du er du klar over, at jeg blev kaldt Philip? Jeg tænker også, ej, men det bliver Lenny, jeg ved det sgu godt, det er dig. Ja. Husk at like, husk at subscribe, og jeg skal også lige sige, at jeg har en sang ud i dag faktisk. Så jeg håber, at vi går ind og lytte den. Lenny, jeg laver også musik. Ja, jeg ved det. Jeg har tjekket, jeg har luret det. Jeg ved godt, hvem du er. Der er knald på, ja. Der er sgu da også knald på dig, mand. Jeg vil så gerne have dig med, Lenny. Jeg er glad for, at det lykkes. Ja, selvfølgelig. Det er jeg sgu glad for. Jeg giver en shawarma i dag også. Gør du det? Ja, nu er vi i København, det skal jeg har ikke min kameramann med, så vi kan ikke engang filme det. Så må vi gøre det efter. Til dem, som ikke ved, hvem du er, Lenny. Ja. Det synes jeg altid, man lige skal. Ja, selvfølgelig. Men jeg vil gerne... Ja, hvem er du? Ikke kriminel, ikke? Ekskriminel? Ja, det behøves vi ikke mere. Nu laver vi bare sorte penge på reklamer. Okay. Nej, jeg er oprindelig københavner. Ja. Og så er jeg opvokset på Nørrebro og Vesterbro. Og så da jeg var 30 år, tog jeg med til det der Paradise Hotel der. 30 år? Ja, det var også helt sygt. Jeg tror, jeg var for gammel, men jeg sad på Tinder i en morgenbrænder. Ja. Så jeg lige kom hjem fra byen, så kørte jeg bare ind for 10 km radius eller sådan noget. Grønt derude, ikke? Ja. Lidt bare efter et eller andet at lege med. Og så matcher jeg med sådan noget casting. Hvad sker der her, mand? Ja, det går galt. Så må du tro, det gæt. Ej, jeg svær, jeg hader damer i trafikken lidt. Ja, det er også sygt. Det burde være ulovligt. Så kom jeg med der, så matcher jeg med et eller andet casting. Dem der castede dem der til Paradise. Ja. Så røg jeg lige igennem der, og så bare afsted til Mexico. Startcaster helt lortet. Hvordan var det? Ej, det var sygt. Fuldstændig sygt. Hjernedød oplevelse. Hvordan er det at være med i Paradise? Jamen, det er vanvittigt. Man bliver lukket inde med sådan en flok tosser, ikke? Men man er også selv tosset. Og så er der ikke nogen telefoner, du kan ikke ringe hjem, og du må ikke snakke med dem inde på hotellet omkring ting hjemmefra. Du må slet ikke snakke om. Kun snakke om spillet og hvad der foregår nu og her og sådan noget. Så man lever inde i sådan en boble på en eller anden måde? Det er fuldstændig den her boble der. Hvad med Jordan? Man må heller ikke se porno eller noget? Eller? Nej, slet ikke. Du har ikke noget fjernsyn. Man kan ikke spille pigter. Du bliver taget. Hvad med dig? Du har stakket, ikke? Altså, du har jo. På fjernsyn? Ja, det var dårligt. Det var dumt, man. Det var sgu ikke så smart. Men ja. Det er bare sådan en, du ved, det er ikke en, der bider ind i røven senere hen, men man fortryder det jo. Man tænker sådan der, du ved, mor og far, så nu min far, han er der ikke, men min mor kigger jo sådan der lidt med, ikke, og sgu ikke... Hvad hun sagde til dig? Du er en voksen mand, der er ikke så meget der, ja. Men du ved... Ja, det er sådan noget, men den taler man ikke om. Det er jo bare sådan en, det er jo en mennesketing, ikke? Det er jo, nogle gange så finder man jo ind et sted, ikke? Og så hygger man jo. Det var sådan der lidt, men ellers så var det en sindssyg, vanvittig tur til Mexico og sådan noget. Jeg kom med 2 år i træk, så det var helt hjernedødt. Jeg boede inde på det der tosset hotel, der er helt lukket for hele omverdenen i 70 dage sammenlagt. Wow. Ja. Men Lille, du er jo også, altså, når man tænker på Paradise, så vil jeg sige, at du er en af... Jeg har set rigtig meget Paradise, da jeg var yngre. Ja. Altså, når man nævner Paradise, så er du deroppe af, vil jeg sige. Ja, det synes jeg. Altså, du er en af dem, man Amalie Sigici, Peter Birk og Ulven der. Ja, og så synes jeg også, dig og Philip, altså, I er også deroppe af i forhold til legenderne der. Ja, Philip, han er den øverste, tror jeg. Alle elsker Philip. Gør de det? Ja, jeg hader det. Ikke fordrager. Hvordan er dig og Philips forhold? Ja, det er godt. Vi har det godt. Ja? Så vi hygger. Nu ses vi ikke så meget her lige. Nu har vi fået børn, og han slapper lidt af og sådan noget. Jeg prøver også det samme, men vi har jo været... Altså, vi var de dårligste for hinanden. Altså, to idioter, der havde det samme med fuck, hvad der foregår i morgen, ikke? Vi lever i nu. Det sagde du også til mig off-camera, Lenny. Det der med kokain og sådan noget. Jeg spurgte lidt ind til det, fordi det vil jeg rigtig gerne ind på. Ja, du fortalte mig, at du sugede, ikke? Fra du var 21 til du var 30? Ja, overhovedet ikke. Jeg tog slet ikke noget. Det var næsten 10 år, jeg slet ikke har rørt det lort der. Du ville godt ved næsen, bro. Ja, det er lige så om der var noget. Okay. Så kommer jeg hjem derfra, og det første års tid, det første halve år der rører jeg slet ikke noget. Det er stadig sådan noget, holder mig bare til spruten. Så ved jeg sgu ikke... Så sidder jeg i en morgenbus, og så møder jeg en kammerat. Ja, jeg ved ikke, om jeg må sige, hvem det er. Men jeg møder en kammerat i bussen, meget tæt ven. Og så tager han bare sådan der hånden frem, da han vækker mig. Jeg sidder og sover i en morgenbus. Udover, så vækker han mig bare der, sådan hælder kokain op ad hånden. Så siger han bare sådan, sug det her, så tager vi til en morgenfest og sådan noget. Så jeg når ikke engang at tænke, så suger jeg bare. Og så den dag der, den var for fed, du ved. Den gav en god oplevelse, ikke? Og det var noget lort.
Fordi at gode oplevelser, du ved, dem tager man jo til sig, ikke? Og så blev det sådan, det lige pludselig en vane. Hver gang jeg drak, så lad os lige få lidt, ikke? Hvad gør kokain ved en? Fordi jeg har aldrig taget det. Der har jeg faktisk ikke shabat. Ja, men alle dem, der kender til kokain, ikke? Det er måske sjovt i starten, når det er, man er godt fuld at få det. Men man kan jo gå helt i klokken, så sidder man jo bare og bliver helt stram og bare sidder og kigger rundt på folk. Og bliver halvparanoid og sådan noget, ikke? Og hvis man tager det meget i lange perioder, sådan, nu tog jeg kun, når det var, jeg drak. Så når jeg vågnede, så var det jo sådan der helt moralske, er det ikke det, der hedder moralske tumme? Jeg havde det helvedes til. Så var man ikke op at flyve med, og man var ædru igen, og havde det bare skidt og ville have en pizza, og så bare grave sådan et hul. Hvor langt har du været ude i forhold til det med kokain og alkohol? Det er ikke noget, altså jeg har aldrig set det som et problem, men jeg er også sådan en, jeg skulle måske ikke sige kvik, du ved. Det var bare sådan noget, så tænker jeg, så er det sådan noget, man bare, det gør man, når man drikker, du ved ikke, og vi var i fuld fart jo. Rundt i hele Danmark på diskoteker, og skulle hele tiden være i gear, du ved. Alle de folk, der har set en på tv, de tænker jo sådan der, de har et billede af en, du ved, hvor der man bare fægter rundt og flyver rundt og sådan noget. Så, hvor så alle sammen, du ved ikke. Så man skal have noget. Der skal være et eller andet. Hvordan er det der liv, når man kommer hjem fra Paradise, og det bliver vist i tv? Altså, er det ikke lidt rockstjerne-livagtigt? Det er rockstjerne. Og det er jo det, og det er det mig og Philip, du ved, da vi kom hjem. Vi var nok dem, der blev mest kendte for vores sæson. Ja, det var vi jo. Det var vi. Vi var jo vores egen største stjerner, du ved ikke. Vi havde det for fedt. Så man fester bare har sin egen, du ved. Man er fucking ligeglad med, hvad alle folk de synes, tænker, siger og gør. Man gør bare sit eget. Kan det stige ind til hovedet? Det der med, gør det? Ja, det gjorde det lidt. Men jeg tænkte meget over førhen, sådan, hvad folk de tænkte om en, og hvad de synes om en. Så lige pludselig, du ved, så alle folk, de kommer jo bare løbende efter en på gaden og på diskoteker, og må jeg ikke få et billede, jeg elsker dig, du ved, gør mig gravid-agtigt. Så må der være mange, jeg har også med mange af de der... Der er meget fisse i det, er der ikke? Jo, det er der, hvis det er det, man jagter, ikke? Men jeg jagter bare... jeg er til pæk, jo. Hellere en køn fyr end en grim kælling. Nej, jeg var bare sådan en, du ved, jeg hygge bare, jeg fester bare. Jeg drak og tog stoffer, du ved ikke, og bare gik amok. Det der med damer, det er aldrig... Det er sådan noget... Det er ikke noget, jeg jagter i byen. Det gider jeg slet ikke bruge tid på, når jeg er ude, du ved. Så hygger det bare. Ja, så er det bare drengene, der fucker op og laver pis og tager pis for folk, ikke? Og det var hver weekend, ikke? Nogle gange også i hverdagen. Hvor gammel er du nu, Lenny? Jeg er 38. Hvad med sådan noget som børn og sådan noget? Du må være far til rigtig mange mennesker, tænker jeg. Det må jeg være, men jeg ved ikke, hvor fanden de er henne. Jeg synes, jeg har holdt øje med dem. Jeg har været sammen, ikke? Men jeg har mest altid været i forhold. Ja. Jeg er sådan en... Du er en kærestefyr? Jamen, jeg er kærestefyr. Jeg kan godt lide at se en god film og have en, der lige kan lave noget mad, ikke? Lige... Ej, det er altid mig, der laver mad, men jeg synes, kvinder de laver mad af helvede til. Er du rigtigt? Ja, det er ikke... Det er mænd, de har et ekstra touch på maden, når de først går i køkken. Jamen, jamen, jeg går ikke så meget op i det, hvad folk de tænker og sådan noget. Jeg har taget nogle rigtig dumme valg i mit liv, du ved, gennem tiden. Både reklamemæssigt, hvor der er blevet offentlig ansigt. Det var det der med Huxi, ikke? Ja, Huxi Bakke også, men det er også sygt, han tegner brænder mig sådan der på DR-TV. Nu sidder jeg lige med sådan en turbolån, som du har reklameret for her, ikke? Ja. Kan du lige gennemgå den for mig? Låner 10.000, og hvad så skal man betale, 3.800? Nej, ydelse per måned. Tilbagebetalingsbeløb, så skal man betale 5.000 i renter, ikke? Hvad er de årlige omkostninger? Der er vi hernede. Ja. 761,54%. Er der et 0 for meget der? Kan det passe? Nej, det er for meget. Det var sjovt, Lenny. Men ved du hvad, du virker også som typen, der godt selv kan se det sjove i det. Ja, jeg ved godt, hvornår der er chance for, at jeg fucker op. Ja. Men jeg er også sådan en, der tænker, jeg kan sgu godt slippe afsted, du ved. Den kommer de ikke til at have mig for. Men når det er, man har været på tv og alt muligt, du ved, så har folk de der fordomme der. Han er bare sådan reality-bøsse, du ved ikke. Jeg kan godt forstå dem. Jeg kunne sgu heller ikke lide reality-folk, før jeg selv var med i Paradise. Og jeg har aldrig set noget. Jeg har set lidt af det. Jeg har haft nogle kærester, der har fulgt med i det og sådan noget. Det var det der med Ulven og sæson 9 der med Stolle og... Legend-sæson. Ja, et legende-sæson, ja, det sæson. Fødeste sæson. Hvad hedder det? Reality-verdenen er også blevet ændret. Jeg føler, at Gud og hver mand kan være med i reality. Ja, alle kan være med nu, ikke? Fuldstændig. Ja. Det er blevet noget helt andet. Dengang var det ligesom en speciel gruppe mennesker, en speciel type, føler jeg. Ja, der skulle det være sådan nogle... lad os bare sige det. Man skulle være pæn, ikke? Ja, så det var flot for at være med i Paradise. Kun hayat kvinder og hayat mænd. Ja. Nu, altså typer som dig, som ikke er særlig kønne. I kan også være med og sådan noget. Nu er vi alle sammen. Nu har vi chance. Det er det. Vi tager chancen. Ja, jeg har lige sagt nej til stjerneboksning, for jeg skulle ud til Jenkins, der er ikke så meget, det er rigtig god fyr.
Men jeg sagde nej af den grund, at jeg var sgu lidt bange for at, du ved, blive set på som en reality-stjerne. Jeg må sgu ærlig indrømme. Nej, det gør du ikke af stjerneboksning. Nej, men du ved, så skal man slås mod Susan K. eller et eller andet fis. Du ved. Så får du hug. Tror du det? Ja, du er syg. Hun er benhård, jo. Har du bollet hende? Nej. Ikke, det er ikke sådan der, nej. Det er bare ikke... Så godt kender vi ikke hinanden. Vi har mødt hinanden nogle gange og sagt hej, og sådan ikke, men vi er jo jævnaldrende. Ja, det tror vi lige gammel. Hvordan er den der reality-vand? Altså, boller man ikke bare på kryds og tværs? Nå, Hey, Philip, vil du give mig et rimjob? Hey, Christel, vil du... Vil du give mig et rimjob? Hey, Philip, stik mig lige et rimjob. Jo, der er meget... De boller meget internt, du ved ikke. Og det er fordi, at... Jeg tror, det er fordi, de bliver starstruck af hinanden. Du ved, så er der nogen, der har været på Paradise, så følger de med i ekstra bevis derhjemme. Ja, og så er det sådan her, det der har jeg set, du ved, så... Men alle sammen, de er høje hatten, du ved ikke, sådan der, ligesom... De vil ikke vise, at de er fansagtige af hinanden, sådan der, vel? Men så de knipper bare. Jeg har også set, du ved, I hænger meget ude på kryds og tværs af sæsonerne. Ja. Du ved, men... Nu dig og Philip, I er også venner uden for den der verden og sådan noget. Ja. Men er der mange af de der venskaber, som bunder i fest og farver? Det er drukvenner. Okay, det er drukvenner. Ja, for det meste af det. Der er nogle af dem, altså hvor det... Du godt kan tage i biografen eller et eller andet. Altså, ja, lave et eller andet ædru, du ved ikke. Ja. Men det er med de færreste. Det er sgu altid sådan noget, og skal vi snart ud igen, det var fedt sidst, du ved. Det er sådan lidt, det er det overfladiske, det er en lille overfladisk verden, det der. Hvem er egentlig den dejligste reality-stjerne, der har været i Danmark? Det er mig jo. Udover dig, jeg lige kaldt dig grim, dog. Ja, det ved jeg godt, men vi kigger indad jo. Det er 2024. Smuk indvendigt. Jeg skal ikke se Grim dig. udenfor. De pæneste, det ved jeg sgu ikke, altså. Christel skulle faktisk have siddet i den her bil, jo. Ja, hun skulle. Hun er hjertet nok. Hun er dejlig. Ja, men hun er en smuk pige, der er ikke noget der Og hun er overhovedet. begyndt at blive meget det der muskelevne, ikke? Jo, men hun er sindssyg. Hun skulle have været en mand, jeg sværger på alt. Er det rigtigt? Ja, det skulle hun. Hun er meget mand. Og det er min rigtig gode veninde, ikke? Måske min bedste veninde nok. Og vi snakker om alt, du ved. Og vi har aldrig lavet noget som helst. Vi har aldrig snakket om sådan nogle ting der. Vi er bare sådan, vi har den der griner-kemi, den der... Hun er en bror, du ved. Det er helt knækket, ikke? Det er sådan noget, du står hende i røven, hun bliver ikke sur. Nej, jeg skal slet ikke røre ved hende. Hun er for ulækker til mig. Ej, der var en gang, hvor du var sov hjemme med hende. Og vi tog meget pis på hinanden, så ligesom nogle gange, så kunne vi sidde, så sidder vi og griner og havde set en film eller et eller andet, ikke? Så kigger vi lige på hinanden sådan der, og så smiler så sådan der, det var ulækkert, det var for lang tid at kigge det der. Du ved, det er sådan, at vi bare vi griner med, og så skulle vi sove sammen i samme seng. Så snitter jeg hende lige sådan der på låret, på sådan en halv balle, halv lår der, ikke? Og så blev der bare lige stille et øjeblik, så lige med det samme siger jeg bare sådan, ej, føj, hvor klamt. Why the fuck you lying? Why you always lying? Det fede, den fløj bare ud af munden, ikke? Så døde vi bare, vi græd bare og griner, ikke? Fordi det er sådan, vi taler bare grimt til hinanden. Hun har været kærester med, ham der, den færøske seriemorder, ikke? Tejtur Skovbo, Ja, lige præcis. Ja. Han er ikke eller Ja, men han er ikke seriemorder, han er serieidiot. Serieidiot. Ja, jeg er ikke så... jeg kan ikke fordrage stedet. Men og der har været meget med mig og ham. Altså, I var shababs, ikke? Jo, vi var gode venner engang. Ja. Så skete der alt muligt lort, sådan... ja, det er sådan... han var en idiot. Han sørgede for, at jeg røg ud af programmet Singletown, og så var der noget med en gammel ekskæreste, han havde ligget rodet rundt med, og skulle forestille at være min ven, og... Og så skulle vi til stjerneboksning sammen, så hopper han jo fra. Altså, så jeg får ikke engang chance for at smaske ham. Nej, I skulle have været op og slås med? Ja, vi skulle. Nej. Altså det der efter den der sag der, hvor han havde banket hende der pigen der, ikke? Men der har været flere sager i den der verden, ikke? Altså i forhold til, at mænd derinde har været nogle fucked up hoveder. Ja, ikke det? Jo, der er mange... Hvordan kan det være, Lenny, tror du? Jeg tror, det er... Er det helt tilfældigt, at alle reality-deltager bare fucked up? Jeg tror folk, de får storhedsvanvid, ikke? Og så spiller stofferne meget ind også. Og så tror de bare, de kan behandle folk og gøre, hvad der passer. Og jeg tror, at der er nogen... det finder de sig så ikke lige i, og så ender det i vold, ja. Og så er der nogle af dem, der får tæsk, og andre, de tæsker andre. Det er jo sådan noget. Men man hører også bare meget, hver gang der er en fra reality, der har trådt bare en lille smule forkert, så er det blæst op i medierne. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Det går det helt amok. Ja. Jeg vil gerne have været til Reality Awards, men så håber man, den fucking tegning, man tager ind. Ej, hvad så? Hvor har du fået lavet dine læber? Ej, hvor sygt. Jeg havde min
kammerat havde købt, ham der ejer slikbutikken der. Han havde købt 2 VIP-billetter, så jeg havde bare 2 VIP-billetter. Der mangler 2 pladser ved vores VIP-bord der. Nej mand, jeg skulle have kommet og kokset på hele industrien. Det kommer næste gang. 100. Så skaffer jeg billet. Men Lelli, du drikker ikke for tiden, eller hvad? Nej, jeg har ikke drukket en måned nu. Det er sgu da stærkt. Jeg har ikke taget stoffer i 2. Jeg tror lige, du skulle til at sige, jeg har ikke drukket en dag. Altså. Nej, jeg har sgu ikke drukket en måned. På lørdag, der er det måned siden. Hvordan er det så? Hvordan er livet uden alkohol? Nu er kun en måned selvfølgelig, men det er stadig stærkt. Der er sket meget, jeg stopper med at drikke, så har jeg fundet arbejde nu, ikke? Jeg hjælper lige min kammerat, han er ved at åbne sådan en kæmpe slikgigant. Så der hjælper jeg lige med noget promovering på sociale medier der. Sociale medier, det er også bare sådan en spas-ord, ikke? Men kan du tjene knaster på det stadigvæk, Lelli? Ja. Kan du det? Ja, det kan man godt, men jeg har også fucket meget op, ikke? Jeg har lavet rigtig mange dumme reklamer. Så har jeg haft nogle uheldige tilfælde, hvor jeg selv er blevet taget i røven. Sådan noget med Tivoli-billetter og skidt og lort, der gik ud over 200 mennesker eller sådan noget. Okay. Der var en, der spurgte, om jeg ikke ville sælge nogle Tivoli-billetter, så fik jeg en procentdel af det, du ved, ikke? Så sælger jeg jo bare løs. Så lige så alle de billetter, jeg har solgt, så bliver det bare, så halvdelen af dem, de bliver bare lukket. Så folk bare står inde i Tivoli med familie og sådan noget, kan komme ind. Fucked up, så fordi idioten har lavet det i et eller andet firma, du ved, så var lortet gået konkurs, så han har ikke betalt fakturerne på de der Tivoli-billetter. Var det en kurder? Nej, det var sgu en dansker. Nå, sygt nok. Det er min fætter, han laver også rav med billetter. Han kurder? Ja, han er kurder, min fætter. Han laver også rav med billetter, men det er mest til bakken. Nå, shit. Ja. Det er turpas og sådan noget. Ja. Det var både en gang et turpas. Sygt nok. Jamen jeg var også sådan, fordi jeg snakkede med politiet, fordi de blev ved med at ringe til mig, fordi der var folk, der anmeldte mig. Og så sagde de også bare, hvordan så han ud, ham der? Så det synes jeg ikke engang set, mand. Han sendte mig billetterne med post, og det var et firma. Du ved, så jeg tænkte jo ikke særlig meget over det. Jeg sagde bare, at de havde en masse billetter i overskud. Jeg kunne sælge dem for 200 kroner, så tjente jeg en 50 per billet, så solgte jeg 500 billetter eller sådan noget. Ja, hvis ikke flere, men det endte med, at jeg selv skulle have 70.000 op af min lomme. Hvad gjorde du egentlig med alle dine præmiepenge, da du vandt? Skal man indberette til skat? Ja. Så hvad var det så efter 300.000 eller sådan? Du smed jo kuglen. Ja, man skulle indberette. Fuck no. Det gjorde du ikke, vel? Jeg har ikke tid. Jeg havde brugt dem, da det var, jeg skulle indberette. De var væk. Jeg gav min mor 100.000. Stærkt. I gave, og så lånte jeg nogle penge til nogle kammerater og sådan noget. Så havde jeg 300.000 tilbage eller et eller andet. Så var der, skulle jeg have en lejlighed, ikke? Indskud, og så skulle jeg i byen og sådan noget der. Så skulle der også lige rammes lidt bort, så det skete ikke. Så gik 4 måneder eller sådan noget, så var jeg broke as fuck. Okay, shit. Ja, men det var hyggeligt, det var gratis penge. De kom sådan der, jeg har altid været sådan, hvis jeg vinder, du ved ikke. Jeg var 100% sikker på, at jeg tog afsted anden gang. Der var sådan, jeg kommer ikke for at få venner og alt muligt lort. Jeg kommer bare for at knippe det hele. Nu skal jeg vinde. Nu skal jeg vise folk. Til dem, der ikke ved det, så smed du jo kuglen på 500.000 foran en eller anden gis. Foran en fra Fyn af. Hvordan er efter? Hvordan er stemningen? Der var knippet. Jamen, der var dårlig stemning der. Og det var også sådan lidt, altså, se i bagspejlet, det var synd for hende og sådan noget, ikke? Men jeg havde bare... Gav du hun ikke bare lige en vodka Red Bull op i baren til efterfesten eller et eller andet? Der var ikke nogen efterfest, der var helt stille. Jeg blev bare taget væk fra alle, og så skulle jeg ned og sidde og lave de sidste, det der synk. Det er, hvordan man kommer bag om kameraet, du ved, hvor der ikke er nogen andre, hvor man sidder og forklarer. Der skulle jeg bare sidde ned i 8 timer, og så skulle vi hjem i 30 timer hjem og sådan noget. Hvad er dine typer sådan af damer? Kan du godt lide sådan nogle der negleteknikker og selvstændige kvinder? Seriøst ikke, jeg har ikke en type sådan der, du ved, jeg har altid tænkt over det. Jeg kan heller ikke engang sige sådan, om jeg er til blondiner eller brunetter. Du ved, det kommer an på, hvad fanden kommer det an på, man? Er den der, så er den der. Du ved, jeg er ikke sådan en, hende der, hun er ikke min type, hende der ikke. En pige, der sidder derhjemme alene og maler og hører Enya-musik og sådan noget der, det er ikke min type. Hun gør mig sindssygt. Hvad for noget Enya-musik? Ja, hende der, hvad fuck er det, hun har lavet? Only Time. Den eneste, jeg ved. Lady Gaga, eller hvad? Nej, Lady Gaga er fin. Jeg blev forelsket i Lady Gaga, efter jeg så den der Star is Born. Der var sådan der, fuck. Den skal jeg faktisk se, den der. Har du ikke set den? Nej, jeg har ikke set den, bro. Det er sygt, du skal se den. Man græder totalt, når han dør der til sidst. Er du meget følsom, Lenny, egentlig? Ja. Til film. Ja. Ikke til livet. Fuck, det kunne være fedt, hvis du begyndte at græde nu. The Notebook. Notebook, det er der, hvor han får kraft, ikke? Nej, det er der, hvor hun bliver senil. Prøv lige at se her, Shababs. Altså, okay, vi snakker om kraft. Det er ikke noget med det her. Jeg kom bare lige i tanke om det. Vi snakker om kraftstoffer, det kan ske. Det var på grund af, at vi er på Twitch også, Shababs. Vi er begyndt at lave Twitch.
Så Oliver, rediger lige et klip ind for nogle highlights for Twitch. Intro, hvad fuck er det, bro? Så gør det lige, gør det. Hjalte sparker lige sig selv i hovedet. Hey, man! Fred har givet 10 mere, mand! Du skal med en dag. Jeg skulle have gjort det for lang tid siden. Jeg skulle have lavet alle de der ting. Jeg skulle også have været YouTuber og sådan noget. Jeg skrev med Morten Mønster om det også i går. I går? Ja. Har du skrevet med Morten Mønster i går? Ja. Kan du ikke lige spørge mig, om han vil med i Arterbar? I den her bil. Jeg har gjort rigtig meget sjov med homoer, så jeg tror ikke, han vil. Men jeg vil fucking gerne have ham med. Det er sgu da rigtigt. Han er... Det vidste jeg faktisk ikke engang. Det er fordi, han har lavet de der... Han har lanceret de der chips for... Kims chips der. Med chili mayo, de fucking frugerne. Jeg æder dem hele tiden. Ja. Jeg vil også gerne have mine chips på Kims. Eller mit hoved på... Fuck det der. Ej, jeg skal ikke Kims, ring til mig. Ja, ring til os. Ja, vi laver noget. Hvad vil din chips smage? Min? Pick up patter. Det er jeg kører lige ud til Oliver, min kameramand. Ja. Fuck mig, jeg kan ikke nå min telefon. Hvor skal du hen, Lenny? Min telefon? Manden åbner døren midt på en motorvej. Der er panserne, mand. Nej, nej. Hvad for helvede, mand. Lenny, jeg skal lige vise dig min nye sang, som er kommet ud i dag, jo. Ja. Og så må du give de... Jeg går ud fra, at du er en ærlig mand. Ja. Er du det? Ja, hvis det er nødvendigt. Du skal være ærlig. Jeg gider ikke det der over den der sindssyge bror. Nej, det skal ærlig, du bliver den næste. Nej, det siger jeg ikke. Okay, godt. Jeg siger bare, den er fed nok. Den er Nej, du må ikke lyve. Du må ikke, jeg svær. Det er ikke den her, Det er lige her, vi har. Det er ikke den her. Og Letty, du skal være helt ærlig. Jeg svær, du skal. Okay. Det er Dennis, det dårligt gør rent. Var ude hele natten, har Ude alle steder, Shababs. Jeg er lidt dårligt, tager det let skidt. Vågner min ven, dem giver hun er Gør det stille og roligt. Den her dame, hun er utrolig. Hun er frisk på en movie. Så vores mission, den er fortrolig. Rolig, movie. Gør det stille og roligt. 14-18, du kender min stil. Vi er gode drej med en god disciplin. Hun vil gerne det ene, hun vil gerne det andet. Ind i jeg, hvis ikke jeg bliver den største, er der noget galt. Hvad siger du, Lenny? Det lyder faktisk fedt nok, men fuck stemmen, det lyder som om det er en... Du lyder meget yngre. Meget yngre? Det lyder som sådan en ung en, der rapper. Er det rigtigt? Sådan en 15-års Sivas. Hvad siger du, Oscar? Oscar? Ja, bro. Må folk godt vide dit rigtige navn? Okay. Han hedder Ahmed rigtig, Shababs. Den er god i bilen. Ja, det er en god bilsang. Den er også... Der er ryg på, ikke? Du har flow, jo. Tak. Du kan godt. Tak. Hvordan var din barndom egentlig lidt? Den har været rigtig lort, faktisk. Er det rigtigt? Ja, der har været meget... Min far var jo... Han var grønjakker, faktisk. Hvad er det? Det er jo sådan noget... Det var det sidste, ja. Okay. Han var grønjakker i sine unge dage. Og så blev han jo narkoman og sådan noget, så døde han. Okay. Da jeg var 13. Så er du bare opvokset med mor ellers? Ja. Jeg så boet på kostskole og fængsel og alt muligt lort. Jeg har været helt en fed tur, ikke? For det er altid, at dem, der har været topskøre som unge, det er altid dem, der er flinke som ældre. Fordi det tager... Du skal lige finde på noget fedt at sige. Man skal tage sin slag for at blive ydmyg, tror jeg. Wow, bro, det lød rigtigt, det der. Vi siger, det skal ikke med på kamera. Jeg hørte Mike Tyson sige det på engelsk. Jeg skal bare lige dreje den op i hovedet. Det skal med. Hvad med den her? Det kræver mange sædceller at blive til... Fuck, Stop nu af, Lenny, jeg prøver bare. Det er også sygt, at du slutter sætningen på så der er ikke så meget, der kommer ind der. Ja, der er meget, der er mange. Altså, du slår mig ikke som en klog fyr, men jeg kan godt lide, at du selv siger, at du ikke er klog. Og det er det samme med mig, bro. Det er også, man skal altid undertippe sig selv sådan der, fordi så forventer folk ikke noget. Så kan man kun overraske. Ja, det er det. Shababs, jeg er meget dum. Lenny, du ser heller ikke særlig klog ud. Altså, når man kigger på dig, så er det ikke fordi, at du slår mig som en, der er meget intelligent. Prøv at lukke dine briller, så skal du se noget sygt. Jeg kan ikke se noget, bro. Uden pis, jeg kan ikke se noget. Vi kører bil, Shababs. Prøv at se, kan du... Bro, Det er noget helt andet. Lenny, jeg skal have briller. Jeg svær uden pis meget blind. Den er mere værd skrotpris, den her bil, er den ikke, end kørende? Jo, 100, altså det... Der er 2500 lige der på vejen. Da jeg var 17-18 år, der havde jeg jo en business. Ja? Mig og min dreng, vi købte biler, og så totalt skadede vi dem, og så fik vi forsikring. Det er rigtigt. Kunne det gå op? Vi lavede mange penge, bro. Så købte vi sådan en Citroën, hvad hedder de? De der gamle, den der sådan en bil, som du har, Oscar. Mitsubishi. Ja, Mitsubishi. Ja. Købte den for 25 brugt. Bum, klasker ind i den på E45 i en motorring.
26.000. Nå, på den måde, ja, så får du forsikring. Okay, på det. Jeg troede, det var, at du købte biler, og så skrottede dem, så tænkte jeg, det kan man. Nej, forsikringsvend. Som sagt, jeg kan godt lide gamle damer. Der var en i går, der skrev til mig på Tinder. Ved du, hvad hun skrev? Nej. Hun skrev, bare lige så du ved det, så er jeg altså mor. Så skrev jeg til hende, jeg er ikke bange for mødre. Så bare skrev, hvor gammel er dit barn. Okay. Så Shababs, nu skal vi ind og smage på Lennys slik. Skal jeg smage på slik? Og det er her, du arbejder? Ja. Ja, sindssygt. Jeg er lige med til at starte det op, ikke? Og lige hjælpe lidt til sådan der. Hashtag reklame. Skud til, hvad hedder han? Guldslik.dk. Gülschen. Gyldsenslik.dk. Jeg troede lige, jeg har lavet mit eget slikfyr, hvis jeg var. Det er guldslik, det står der. Gülschen slik. Det står. Sindssygt. Og prøv at se, hvad der er herinde. Der er halalslik. Er det rigtigt? Ja, det står det der. Okay, mashallah. Gelatinefri. Halal og gelatinfri er helt lort. Sygt nok. Hvad skal vi have, Lenny? Danmarks billigste slik. Vi skal bare have alt muligt. Skal vi ikke lave sådan en challenge? Jeg har 30 sekunder til at tage så meget slik, jeg kan. Okay. Ej, er du syg? 30 sekunder? Jeg tror du smed i munden. Nej, sgu da. Skal da ikke, hvor meget du kan... Du tager jo kasser jo, din psykopat. Hvorfor skal du blive ved med, at du snakker om tissemænd, du snakker om, hvad jeg skal have ind i munden, og du snakker om, PB har en stor æri? Det er kun... Du er den eneste, der har nævnt tissemand. Du nævner tissemand hele tiden. Det er dig, der nævner tissemand. Gå nu ind, Hvor mand! mange gange har du sagt tissemand i dag? Jeg har sgu da ikke nævnt noget med tissemænd. Det er sygt, mand. Velkommen til guldslik. Velkommen til Gülschen Slik, Shababs. Jeg vil lige vise jer rundt. Eller Lille, du viser os rundt. Ja. Er der ikke noget lys? Jo, men jeg har ikke været åbnet her før, så jeg ved ikke engang, hvor fanden jeg tænder det. Kommer der noget lys? Er det din første vagt, eller hvad? Jeg plejer at komme for sent, så har de tændt. Wow. Okay. Er du dum med Nørrebro-belysning? Det her, Er det de her chips, du hele tiden snakker om? Nej, det er jeres og Mika. Ja, det er de andre. Hvor fanden er... se her, nu hygger vi. Det er de her. Morten Mønster chips, de er fucking gode. Har du ikke smagt dem før? Er det Morten Mønsters? Ja. Skud til Morten Mønster. Lav lige en reklame for Morten Mønster. Morten Mønster... Du har. Ja, 3, 2, 1, nu! Morten Mønster. Jeg elsker dig, fordi du har produceret de her chips her. De er fantastiske. Alle jer, der ikke har smagt Morten Mønsters chips, ikke? Godt. Lenny. Oliver, han redigerer mit ansigt ind på de her pose chips. Og så har Dennis 1418, han har lige lavet chips. 3, 2, 1, go! Dennis 1418 har lige lavet chips. Dennis Gylsen. Dennis... Du skal. Er I klar over, at Dennis Gylsen lige har lavet de her sindssyge chips på Klimsag? De er fucking fede. Vi skal prøve dem med chili mayo og sådan noget. Han ligner lidt Morten Mønster. Det var sindssygt, Lenny! Jeg sværger, vi kommer til at se en flus, mand! Nu skal jeg lige prøve. Og lad være med at sige tissemand. Ja. Jamen lad være med det. Det sælger jeg ikke. Hej alle sammen. Jeg har lige lanceret de her chips, og de smager himmelsk. Jeg vil blive rigtig, rigtig glad, hvis I går ind og tager en bid. Fordi så kan I være heldige at få en bid af kagen. Bid af kagen. Det er sygt noget at sige. Var det lort? Jeg er jo ikke influencer. Bid af kagen. Lidt med energi. Bid af kagen, og så siger du lort, og så folk skal smage. Det er noget mærkeligt noget. Okay, venlig. Du kan godt gøre det bedre. Hvad sker der, Shababs? Hvis I gerne vil blive lige så lækker som mig, hvis I gerne vil lave damer ligesom mig og Lenny, så spis de her chips. Dennis er ikke ansvarlig for, hvor godt Gylsen 1418 chips smager, og hvor hurtigt de bliver udsolgt, da det er et meget efterspurgt produkt, og produktionen ikke er så optimal i forhold til visse faktorer, der spiller ind til ingredienserne. Ja, den pose får du med hjem nu. Okay, ved du hvad, Lenny? Ja. Jeg kommer ind nu. Du kommer ind nu, og det er første gang, vi mødes. Nogensinde. Ja, du er ekspedient for helvede. Jeg kan ikke tænde lyset. Ja, jeg kommer ind nu. Hej så. Hej. Kan jeg få chips? Hvad for nogle vil du tænke dig? Jamen, de bedste, du har. Det er dem der fra Dennis Gylsen. Er det rigtigt? Hvor er de henne? Hvor er de henne? Det er han. Ja. Kan du vise mig, hvor de er? Tredje hylde. Jamen, du skal jo følge mig derhen. Det er din egen. Tusind tak. Prøv man, du skal betale. Mener du det? Ja, ja. Uden pis. Ja, så bliver det så sygt. Du skriver til mig, at du gerne vil være med i videoen, og så siger du, Dennis, please, jeg giver dig chips og sådan. Du skal betale, bror. Altså, så må vi gøre noget andet.
Du har sagt tidsmand 5 gange i dag. Shababs, tusind tak, fordi jeg ser med på den her video. Movie ud alle steder. Hun er frisk på en movie. Så vores mission, den er fortrolig. Rolig, movie. Tør stille og rolig. Den her dame, hun er